simpelthen for dyrligt. Vi var de første. Brødre Hansen her. Hvor blev de andre af? Kommer Christian Philipsen? Christian Philip! Hvor er det fedt, man kan ikke se det. Kom der busser! Kom der busser. Prøv at se. Prøv, nu hopper han ud af klippen der. Der ligger en længere nede, man kan. Det er lige nede. Hvad gik der? Jeg har nemt problem med at trække vejret. Ja, det er helt vildt. Du er behageligt. Prøv at se, han hopper klippen nu. Kvælningsnævelse. Prøv at se, Jeppe hopper på klippen nu. Åh, oh, der røg Milton igen. Det bløder helt op fra. Har I kørt det så dybt sne længe? Ja, vi kører. Hvor er Garden? Han kommer, han tager begge skis. No friends. Woohoo! Ja? Længere over til venstre. Okay.